bag spejlet 2013. Yes. Jamen, det har været processen fra at komme fra ingenting nærmest, at vi sidder i en lille rundkreds, hvor ingen kender hinanden rigtigt. Jeg kender ikke rigtig nogen. Og så får sin rolle at vide, og kommer over i studiecentrene og begynder at øve lige så stille. Og så står vi her i forsamlingshuset, hvor alting kører. Jeg render rundt og forstyrrer ordentlige mennesker, der sidder for sig selv! Det gør ondt. Hvad vil komme til at gøre ondt? At du bliver simpelthen nødt til at tænke dig op, før du taler. Nej. Du ødelægger altid alting. Altså, hvor kan de være henne? Der spiller hattemageren har været helt vildt sjov. Ja, og det er også fordi han har ændret sådan i replikkerne. Ja, for gang til gang. Ja, det var sjovt. Også fordi, og vi har ikke måttet kigge på scenerne endnu. Og så bare det der med at sidde sådan og vente på. Altså lige med fronten mod publikum. Fordi man bare skal holde masken. Så det har været sjovt. Og så har det bare været sjovt at være herovre. Det har været virkelig sådan, jeg synes det har været et sindssygt godt hold. Og også sådan de fester, vi har holdt sådan, altså i går og i forgårs, det har været skide hyggeligt. Og den stemning, der har været sådan, Daniel snakker om, han ville holde reunionfest sådan ugen efter Prag. Så det var sindssygt fedt, at det har været sådan, at processen har været sindssygt god. Jeg har faktisk ikke kursus i lægmassage, hvis det har jeg det ikke engang. Det er jo nu, du er den klamme tredje gear. Det var ikke før. Nej, det er det faktisk. Nej, ja. Kom nu! Lad nu være! Kom nu, gør det! Hvem er du? Jeg. Så skal den også være der, okay? Prøv igen. Du vil gerne sige det ved jeg godt. Nej, timeout Hej, Alma, det sjoveste i musical. Almis? Ja. Det sjoveste i musical. Nu skal du svare. Jeg synes, det sjoveste i musical bare var dårlig. August Kyst, han var altid druklejet. Vi fandt ud af, hvad Bastian i virkeligheden skulle have heddet, hvis han svarede fodlov. Hvad var det? Hvis han ikke havde mor. Hvad var det? Ej, og nu er jeg virkelig ked af, at jeg ikke kan huske det. Det lyder i hvert fald som et sådan cornflakes-produkt, eller som sådan noget proteinpulvermærke, eller en dårlig superhelt. Det sjoveste, det har været at få make-up på rigtig mange gange. Jeg blev næsten god til det. Næsten god. Altså, til de sidste par gange græd jeg ikke, da jeg fik det på. Det var det sjoveste, tror jeg.
Tiden går slet ikke. Henning! Klokken er 7:33. Der er mødt 7 mennesker op. Og Lue. Nu har vi valgt at Andreas og komme Jaskob. 3 minutter for sent. Hvad skal vi lave i dag? Lige nu venter vi en halv time, Fordi vi prøv at komme her og se. Prøv at komme og se døren her i næsten. Åbningstider. Weekend og helligdage. I dag er det søndag. Det er 8. Super uprægt lort. Vi skal spille en halv time af vores liv. Vi er glade og friske, og det bliver en rigtig god dag. Filmer den nu? Ja, det gør det. Skal vi lige se den, der kommer ikke op? Oh yes, oh yes, oh yes. Dags morgenmærke. Filmer. Vil du lave noget sejt? Hallo, jeg er også helt Da Karsten kom forbi. Karsten er blevet blind. Nå, Karsten. Han er blevet pisseblind. Så skal jeg lige være din taxa. Så siger han, tak. Taxa! Hallo, dyrt! Rigtig mange mennesker at kende og være sammen om at lave sådan et stort projekt og gøre noget, man har lyst til og at bruge rigtig meget tid på noget, som man brænder for. Jeg er skuffet over dig. Hører du, Alice? Alice, lad være med at gå, når jeg taler til dig. Alice! Alice! God aften, Carla. Hvordan er det gået i dag? Første øver over i forsamlingshuset. Ja, det er gået rigtig godt. Okay. Men det har været meget tidligt oppe. Ja. Hej Jamie. Hvordan synes du selv, det er gået? Det er gået fint, synes jeg. Jeg kan ligesom mærke entusiasmen her, helt derovre. Ej, det er gået fint, synes jeg. Det har nok været at se Frederik og Andreas i strømpebukser. Hvor er dine bukser henne, Frederik? Bukser? Ja. Der er ikke nogen. Jeg tror, det er når... Jeg tror bare, det er alt det der fjol, der er mellem alle scenerne. Mellem hver eneste gang, vi venter på en scene, eller
folk sidder bag eller er i gang med at få kostymer på eller vente. Altså det var nok de tidspunkter, hvor at vi bare ikke havde noget at lave, og bandet bare gik helt amok med alle mulige forskellige sange, og vi fjollede rundt på scenen og faldt om af træthed, samtidig med at man bare var fuldkommen hysterisk. Hvad er det sjoveste i musicalen? Jeg synes, det har været pisse nederen. Er der ikke noget, sådan, altså det aller sjoveste? Der er et eller andet, der er sket, eller en person, eller sådan noget? Nej, det synes jeg ikke. Jeg tror, det sjoveste, det har måske nok været August. August hvem? August Kyst. August Kyst. Jamen, det er August Kyst. Habibi. Der er ikke noget, der kan slå, desværre. Nej, bare luk det her, så skal vi lukke. Jeg kan ikke klare det mere, jeg tror snart, jeg falder ned. Nej! Du må fucking ikke falde ned igen. Du må ikke være om det der, det må du ikke. Filming. Okay, hvad skal vi gøre? All the single ladies. Ej, Alma. Okay. My guilty pleasure, I ain't going. Ej, det er bare endnu bedre. Og det er mig. Ja. Det er ikke for at lyde sådan selvhøjtid eller noget, men det har virkelig bare givet mig et selvtillidsboost hele den her oplevelse, og nu har jeg bare forstået, hvor sjov jeg egentlig er. Så det må It's Britney, bitch. Boom, badum, badum. Jeg tror helt klart, det er Line. Altså hun har virkelig, man kan virkelig mærke, at hun har fået sådan en selvtillidsboost af det her. Det har virkelig været inspirerende at se hendes udvikling fra start til slut. Virkelig fantastisk. Det vi ser nu, det er noter fra instruktørerne. Det er meget, meget seriøst det her. Vi får rigtig hug nu. Prøv at se. Ja, I er stadig militær. Det må godt være meget sådan... Ja, hårdt. Nå, hvad er det nu? Elisa. Nå ja, Elisa ud under Crazy. Lene, hvor er du? Ja, her. Der skal du bare nå ud
tidligere under Crazy, fordi det er akavet. Okay, så jeg skal ikke være der helt til sidst, helt til der er blackout? Nej, fordi der er Alice ude. Nå, hvad er det nu? Hun kan ikke rigtig. Og så hvem fjerner Stine? Hvem melder sig til at fjerne Stine i pausen? Det gør jeg! Det gør Andreas. Andreas, du har ansvar for at fjerne Stine i pausen. Fedt, mand. Fuck. Jeg har ansvar nu. Den er... Du er da pisse stiv. Du er ikke nogen sovermand. Han er ikke nogen sovermand. Du er en fucking under bordet. Du ligger... Jeg er på. Er jeg på kamera? Er det live? Er det live? Hello, this is fucking... This is not a fucking joke. Please. It's not. Du skal fucking grind nogle dansere. Du skal fucking grind nogle dansere. Good morning and welcome to the Cold Worms morning exercise. We are going to start out with some butt lifts. Do you want your ass to hang down by the floor? I don't think so. You want your ass to look like this? Do this. We start by lifting your leg up as if you have to pee like a dog. Up, pee, pee, pee. Stretch it down. Hold the leg up. Hold the leg up. Hold the leg up. Hold it as if you have to pee. Stretch it out. Lift, pee, pee, pee. And take it down. Det var meget skægt, at hovedpersonen lige pludselig blev syg. Og lede med hamster, det er vi meget sjov over. Hente bandet. Carla er blevet helt hævet i hovedet her, og er til lægen. Så vi tænkte, vi skulle begge ud. Kom her. Du har bare med at komme nu, Carla. Kom nu. Kom nu. Ellers så sætter vi en detektivfilm med pornoscener i. Det aller sjoveste, ja. Det har været, da jeg skulle hente 5 liter vand til musikerne, fordi at, ja, jeg skal gøre alt for dem. Er du er back, Nini? Nu skal vi danse! Til at stille og her er intet valg. Hjulet sætter selv i gang. Hvem er ej til salg? Ingen sidder på en piedestal, før de græsser af. Hvis man ikke spiller med første slag. Ingen her kan kaldes helt normal, før de raser af. Arbejde. Travlhed. Amager. Larme. De arbejder meget. Loose ansigtsudtryk i det, at han opdager, at Jamie har hældt whisky i det glas. Det var virkelig, hold kæft, det var fedt. Hej August. Det sjoveste i musicalen? Det var nok, da Jeppe kaldte dig en hamster. Jeg sagde, du var store kender. Det var udtrykt det sjoveste. Og så var det nok også det der med, da Klumpe Dumpe faldt ned. Hele det der med, at dem ville lave sjov med det. Hvad var det? Kan du lige give en lille? Det var bare sådan der, at Klumpe Dumpe han faldt ned, og det var bare fucking sørgeligt. Jeg mener det, det var virkelig slemt. Det var nok det bedste ved musical. Det sjoveste har nok været, at jeg faktisk kun meldte mig, fordi jeg var pissestiv. Og at Mikkel Rostrup, tror jeg ikke ved det, pænt spurgte mig, eller vi snakkede om det til en fest, og jeg kan ikke huske det, indtil han skriver til mig. Jeg har så været så pissestiv og meldt mig til, så jeg hang jo på den. Det var
Nå, det var godt, Sigrid og Mikkel. Ja. Det var godt. Så har jeg gjort noget rigtigt.